Hallo, nu står jeg på en bro i Holbæk. Og broen her har ikke nogen betydning, men det har jo togskinnerne. Jeg ved ikke, hvad I tænker. Hvordan kan nogle togskinner have en betydning? Det vil jeg fortælle jer lidt om nu. Så i den der vej der, mod Roskilde. Hvis jeg stod af i Roskilde, tog toget mod Maribo. Stod af i Maribo, tog, eller jeg skulle lige stå af i Nakskov for at stå på i Maribo. For at tage en bus, der kørte mod LaLandia, for at stå af i Rødby. Så ville jeg komme ned til min elskede ekskæreste, Trine Ravn Jensen. Eller elskede, det er så meget sagt. Men hun har stadig en betydning for mig. Det er stadig en betydning. Hvis jeg kører den vej, tager toget mod Nykøbing Sjælland, stod af i Hørve. For 4 år siden ville jeg tage ned til min ene ekskæreste, Michelle. Så jeg stadigvæk den vej, vil jeg komme til Kalamborg. Ned til Jeanette Frausing Christiansen. Og det er jo de eneste steder med, at jeg føler mig kun heldig på internettet. Og hvorfor? Hvorfor er jeg kun heldig på internettet? Hvorfor kan jeg ikke være heldig i det rigtige liv? Det har jeg tit spurgt mig selv om. Nu har jeg prøvet. Det er bare som om, der er ingenting, der rigtig lykkes. Hvorfor? Hvorfor er det, altså, hvad er det, der gør, at I skræmmes væk fra mig? Jeg ved godt, når man er sammen med mig, tænker man også, åh nej. Men altså, jeg har ændret mig. Det må jeg indrømme. I hvert fald over for de to første, som jeg nævnte. Den første, det var faktisk ikke den første, jeg kom sammen med hende der Trine der, men... Hun bor sådan i Rødby på Østergade. Lige i starten af Østergade, faktisk. Det skulle man bare ikke tro. Men det er et stort, hvidt hus. Eller er det rødt? Det er så lige meget på siden mod Aldi. Og i det hele taget... Det kan godt være, at jeg har gjort dumme ting. Men jeg har for det første ikke været... Utro. For det man skriver med andre piger, fordi de har det lige så svært som jeg kan have det. Over nogle mennesker flytter fra mig. Eller ikke flytter, man vælger at flytte. Så jeg kan se, det er et dejligt vejr. Og i dag vil jeg fortælle en ting. Der er havnehalløjsa nede i vores by med fest og alt muligt. Og ja, det vender jeg lige om for at kigge. Det havde jeg ellers glædet mig til at se frem til med en. Jeg siger ikke hvem, for så er jeg nok ikke så meget populær mere, men jeg synes, det er lidt for dårligt, at man ikke må fortælle, hvem man er glad for, andet end MM. Og det er bogstaverne i navnet. Altså, jeg kunne måske også sige, jeg har skrevet med en, der hedder Louise Kjær. Bare i det hele taget har jeg skrevet med hende,